alle sammen. Nu vil jeg lave et, undskyld mit hår, men nu vil jeg lave et mini fødselsdagshaul ting, fordi at jeg har holdt fødselsdag for mine veninder. Og ja, jeg har fået en æske, en test med hvilke ender jeg bare lige fået. Som jeg har fået den af min veninde Cecilia, som nok kommer med på en af mine videoer, det ved jeg ikke. Der fik jeg en pen nylak. Jeg skal lige prøve at pakke op. De pen nylak, den er lilla med en masse sådan glitter i. Og ja, jeg ved faktisk ikke, hvad farven er, men nummeret er 2041. Og i bunden står der nummer 31. Det er nummer 31. Ja, jeg synes, den er mega sød, og så havde jeg heller ikke nogen pæne lille nejlakker. Og så, ja, det har jeg nu. Så, den. Så er min veninde Julie. Fik jeg sådan en her. Julie, hun gav mig så en Miss Butterfly palette. Og en Miss Butterfly nejlakker med sådan en Q1. Der står ikke farve på, men det der er skruet nejlak. Så, ja. Det var der, jeg fik jeg hende. Så, min veninde Sofie fik jeg sådan et fedt kort. Gavekort ting, som hun selv har lavet. Fordi de har en udviklingsstudent fra Kina boende. Det var et gavekort på i anden dag, vi kom over at spise noget mad, hun havde lavet. Sådan noget kinesisk mad, for det elsker jeg. Og så, ja, så ville jeg bare godt det. Så det var et gavekort til det. Og det fik jeg som sagt af min veninde. Og så vi skulle spise det. Man kan ikke se, men hun hedder Sofie. S-O-L-F-I, ja. Det staves ikke med det der pige på. Og der fik jeg også de her øreringe. Og det bliver, når hun ved, at jeg elsker at gå i skole, så nye skoleøringe. Og så står der her om You are star. Og de købte i glitter. Ja, de bare købte glitter, og de var mega søde. Ja. Så de skal med i deres fine glitteranpakning. Den er helt fedt. Så fik jeg af min bedste veninde, BFF, Best Friends Forever, eller bedste veninde, eller ja, BFF. Der fik jeg 2 liter sport og 20 kroner. Så hun gav mig faktisk for 50, men hun går heller ikke i klassen, så. Og den første, det er Kiksen. Og det er min yndling, så der er meget plet. Det vidste hun ikke. Og så den anden, det er Mørk med nød. Ja, og så fik jeg et kort, hvor der står, at det er ærgerligt, at vi ikke går i samme klasse længere. Så det fik jeg bare sendt. Hvor skal jeg lægge det? Så er min veninde Natalie. Der fik jeg først et billede af Justin Bieber. Ja, og så fik jeg kom til at åbne, men 4 neglefil. Hun ved mig, jeg elsker på negleting. Sådan nogle grønne glimter ting, hvor de er grønne glimter. Og så om på den anden side er de grønne, og på den anden side grønne med glimmer på. Så dem er jeg rigtig glad for, og så har jeg bare lige sat skilt på den. Og så har jeg fået en nejlak af hende, som er sådan her. Og jeg synes faktisk, at negle ud i stykker.
Den er mega fed, og den er i farven Victorian. Kan jeg aldrig se, de har sådan nogle navne på siderne. Men jeg synes, de her neglelakker er en rigtig, rigtig god efterligning af Pieces gamle neglelakker. Det er lige her. Altså ikke farven vel, men no. Så det synes jeg er en god farve. Hedder det. Og farven, den er også bare sådan helt... Jeg elsker sådan noget kobberting. Jeg elsker neglelakker. Og sådan noget sådan en lille kobber, sådan, eller sådan sølv, guldting, der bare lige skinner sådan igennem. Så er det bare mig. Så er det bare komplet. Altså, ja. Så er min veninde Maja. Der fik jeg en masse Justin Bieber plakater. Og 20 kroner. Så det var det. Tina. Og så er min veninde tyskerne skal hente mig. Det er en gave. Af min veninde Liva. Der fik jeg de her 2 glas. Som er sådan en lille glas. Jeg synes, de er mega fede. Jeg skal fylde dem op med sten. Og sådan nogle. Ja, noget fint. Og så skal jeg købe en masse slikkepinde. Og så skal det stå sådan op i sådan en slikkepindeblomst. Og dem fik jeg 2 af, så masser af slikkepinde. Og så fik jeg også en hot make-up neglelak. Og jeg havde det der med, at man sådan der. Men den er mega fed. Jeg kan ikke lige åbne. Den er i farven Turquoise Love. Den står med mega meget smukt. Nå, det kan man ikke se. Sådan der. Så af min veninde Emilie fik jeg en hot makeup neglelak i en mega skrigende pink farve. Den er ikke så skrigende som den er på kamera. Jo, det er den faktisk. Og den er i farven Disco Pink. Den er i farven Disco Pink. Og så er min gudmor. Jeg skal lige se et billede af hende. Det er hende. Hun har sådan en butik. Jeg vil ikke fortælle, hvad hun hedder, for så kan jeg måske regne ud, hvad hendes butik er. Ja, men jeg vil ikke lige vise jer, hvad det hedder, fordi den ligger kun i en by. Og ja, det er den by, jeg bor. Men den besyrer til hendes butik, hvor man kan få nogle behandlinger. Og så fik jeg også... jeg glemte faktisk også, jeg fik 185 kroner til sammen. Så har jeg et gavekort til hendes butik på 50 kroner til brug af behandling. Så det glæder jeg mig til at bruge. Så fik jeg en mascara, ny mascara. Og sorry. Ja, sådan her. Det er mascara, og min første mascara med gummibørste. Altså min egen. Så er det en gummibørste. Den har sådan. Og jeg skal nok lave en anmeldelse på den, når jeg har brugt noget mere. Eller jeg har ikke brugt den endnu. Så har jeg også fået en neglelak i sådan en orange farve. Den er meget mat i forhold til en normal orange, som bare ser sådan der ud. Det er normal orange. Det synes jeg er meget mat, og det kan jeg godt lide. Og den er i farven Ipia Orange. Orange, og den er formærket Alicio eller sådan noget. Det er alle mine neglelakker, eller alle de her neglelakker. Og så fik jeg også en i sådan en meget glindret en. Jeg ved ikke, om I kan se, jo sådan her. I farven Stanford Chiller. Så fik jeg også en i sådan en meget lille brun-agtig farve med et lille skær. Sådan der, så den faktisk ud. Med et lille skær og glimmer. Og det er en Bacode Underground. Ja. Så
fik jeg den sidste. Jeg fik hende til sådan en lille lyselille med et lille skær. Sally. Farven stod Pea Concert Mave. Ja. Og så det sidste, jeg fik af hende, er en Go Magic pakke med 2 af deres neglelakker i. Crystal Punk med en topcoat i brune stykker af glimmer i, og en sort. Jeg kan se, at tiden er ved at løbe over, så hej hej. Det var det. Jeg skal nok lave en ny video snart. Hej hej.